Når en elev går ind på skoleportalen, vil de se alle de forløb, som læreren har lavet. De kan vælge fag, hvis de kun vil se de enkelte fag. For eksempel kan de trykke sig ind på evolution. Det her det er et forløb til en 8. klasse om evolution i biologi. Hvis læreren har lavet en rubric til forløbet eller flere, så vil det være det, som eleverne møder først. Her kan eleverne læse deres mål og vælge ind, hvor de enten mener, de vil hen, eller de er fra starten. Til sidst i forløbet ligger målene så igen, og hvis læreren vælger at bruge det på den måde, hvor de har valgt et mål, så kan de se, om de har nået målet, eller hvis de vælger at gøre det sådan, at man kigger på, om de har rykket sig, så kan de så klikke sig ind på, hvor de så er nået til efter forløbet. Eleverne vil så for eksempel kunne møde et lille introducerende tekst og et billede, som har noget med forløbet at gøre, nogle væsentlige begreber i forløbet, og så forskellige opgaver, som de skal i gang med at løse. Nogle opgaver kan ligge som links til andre sider. Andet kan ligge som noget, der skal afleveres. Et Word-dokument, som eleverne kan gå ind i og skrive i. Eleverne har også mulighed for at uploade deres egne filer, hvis de nu vil skrive i et andet program end Word. Skoleportalen er altså med andre ord en god mulighed for at samle forskellige måder at få viden på. Det kan være videoer, det kan være en sang, det kan være en quiz, eller for eksempel en tekst. Man kan få viden samme sted ved at være på skoleportalen, og det finder vi som en god fordel. For eksempel kan man også bruge det til at lave en video til sine elever, som derved kan få en instruktion om, hvad der skal ske eller hvad der skal læres, og den kan de spille igen og igen, uden at række hånden op og få hjælp direkte af læreren. Det finder vi også meget smart. Vi oplever, at skoleportalen giver eleverne et godt overblik over et forløb. Og derudover giver det os som lærer mere tid til vejledning og feedback i stedet for instruktion.